Det, at jeg kan sidde her i ro og mag og bestille kalendergaver på nettet på Lium Larum Leg, det er en stor lettelse for mig at få det hele samlet. De har endda en kategori, der hedder kalendergaver, hvor der er 300 forskellige, tror jeg, gaver at vælge mellem. Forskellig indpakning, nummereret. Man får min pakke derhjem til sig selv og kan hænge den direkte på kalenderen. Det er utrolig rart at kunne give ens børn noget rigtig lækkert. Jeg brugte også sidste år, hvor jeg havde købt forskellige ting i forskellige kategorier. Men i år har jeg faktisk tænkt mig, at pigerne skulle have et komfur i julegave. Og så undervejs, så skulle de åbne små pakker med legemad, blandet med nogle andre ting. Men jeg tror, I bliver rigtig glade for at få det der til sidst, og så tingene ligesom passer sammen.